fra olie til gas. Effektiv og ren energi i din virksomhed. Mange virksomheder bruger i dag olie til opvarmning af bygninger og industrielle processer som f.eks. støbning eller smelte- og tørreopgaver. Men vidste du, at der er rigtig mange penge at spare ved at skifte olien ud med F-gas, også kendt som flydende gas eller LPG, og at gas faktisk er mere skånsomt for miljøet? Størstedelen af de virksomheder, der i dag bruger olie, kan opnå en økonomisk gevinst ved at konvertere fra olie til gas. Og bruger I over 50.000 liter olie om året, kan gevinsten blive endnu større. Når I vælger at skifte fra olie til tankgas, erstatter vi jeres gamle oliebrænder med en gasbrænder. Uden for bygningen placerer vi selve gastanken. Herfra løber den flydende gas via en rørledning til fordampercentralen, hvor gassen sendes videre ind i brænderen. Spar penge på brændslet. Fordelen ved at erstatte olien med F-gas er, at gassen har en langt højere brændværdi. Det betyder populært sagt, at brænderen kan køre længere på gas, end den kan på en tilsvarende mængde olie. Og faktisk er gas oven i købet ofte billigere. Nedsæt jeres samlede energiforbrug. Men det bliver bedre endnu. For ønsker I at spare flere penge, kan I vælge at optimere jeres kedelanlæg ved at montere særligt energibesparende udstyr, som for eksempel en fødevandsforvarmer og eller en economizer. Dermed får I bedre udnyttelse af røggassen og skal bruge mindre energi på at varme vandet op i kedlen. Det betyder, at I kan nedsætte jeres samlede energiforbrug målt i kilowattimer. Få tilskud til investeringen. Gør I det, har Folketinget besluttet, at I kan sælge besparelsen for et engangstilskud, I kan bruge til investeringen. Kosangas hjælper jer gerne med at formidle salget af besparelsen. Renere forbrænding. En anden fordel ved F-gas er, at den indeholder mindre svovl end olie gør. Det giver en renere forbrænding, som udsender færre giftige partikler til atmosfæren og kræver mindre vedligeholdelse af jeres kedel. Mindre udledning af CO2. Desuden udleder F-gassen på grund af den kemiske sammensætning mellem 15 og 20% mindre CO2 end olie. Der er altså ikke kun økonomiske argumenter for at vælge gas frem for olie. Miljøet vinder også på jeres valg. Sådan gør I. Kunne du tænke dig at vide, hvor meget din virksomhed kan spare ved at skifte olien ud med F-gas, så bestil en gratis energikalkyle hos Kosangas. På mødet gennemgår vi jeres eksisterende kedelanlæg og kigger på det aktuelle og fremtidige energibehov. Bagefter tager vi hjem og regner på de økonomiske og miljømæssige gevinster og vender tilbage med en samlet vurdering og et overslag på investeringen. Resten er op til jer. Kosangas hjælper gerne med at skaffe de relevante godkendelser fra myndighederne og vil også kunne håndtere selve gasinstallationen. Er du interesseret i at høre mere? Så ring på 89 48 77 00.